God is great. Which God? Yours or mine? Just God, my friend. Livet store mystik. Længslen mod en elsket. Kærligheden til et barn. Eller den hjælp, du pludselig får, når du mister fodfæstet. Alt det indgår i Guds navn. I Faderen, Sønnen og Helligånden. Og alt i det tror jeg på. Din familie er lidt mere troende, end vi er. I hvert fald præster, 250 år tilbage. Du er en fantastisk præst. Du er fornyelsen. Har du nogensinde mødt nogen, du ikke gjorde et godt indtryk på? Det hele, det kommer. Det regner bare ned over dig hele dig selv. Ja, så du har den anden, der intet har. God tur til de høje bjerge. Kunne være, at du kom tættere på Gud. Han er 30 år gammel og har ikke bedrevet en skid. Intet! Du skal ikke fortælle mig, at jeg ikke må elske mine børn, medmindre de præsterer. I det her hus, der er man nødt til at holde tingene adskilt. Der er rum, hvor jeg kan skrige, og der er rum, hvor jeg er præstefrue. Fader vor! Du som er i himlen! Helliget vort er dit navn! Komme dit rige! Ske din vilje! Findes ingen synd, som ikke kan tilgives. Det er jo med det! I den her familie, der ligger vi os ikke ned.